Jeg nåede jo sgu da ikke ud. Jeg tog intet damage. Nej, nu filmer jeg altså. Jo, du gjorde. Jeg så dig halte. Jeg tog ikke noget damage, efter jeg kom ud. Nej, inden jeg kom ud. Ja. Altså. Der må du lige blive lidt bag jer. Jeg er bedre end dig. Nå. Den filmer jeg altså også. Jeg skal have den pinke, fordi pink er hot. Det er kun for de seje. Nej, lilla er for de seje. Nej, pink er så tager jeg for de pink. seje. Så tager jeg lilla. Nej, jeg tager lilla. Jeg tager lilla. Jeg skal være prince. Du er lilla. Ja. Det ser lilla. det ligner Perky. Nej, hvad hedder hun? Dude. Combat hacker tab disable all turrets and then you can breathe easy. Okay. There's a lot of landmines. Okay, dude. Ja. What you get? What you get? Den her video er ude af kontekst. Det er den mandel her. Ja. Jeg bliver copyrightet på, mand. For? Jeg sagde lige, han sidder her i intro. Han laver ikke YouTube mere. Gør han ikke? Er det stoppet? Nej. Ja, det er der i hvert fald en lang pause. Hvornår stopper han? Han stoppede for nogle måneder siden. Nå. Han har jo et barn og alt muligt. Han er jo en far. Har Lasse Vestergaard en barn? Nej, ikke Lasse Vestergaard, den mand. Jamen det har... Nå. Jamen du sagde Lasse Vestergaard har sgu ikke et barn. Ja, jeg sagde. Nå, det kunne godt lide så meget. Der er jo to, der har den samme. Hey, det er den mandige lærer. Hey, det er Lasse med hatten her. Vi har brug for det. Bum. Shit, der er mange landminer! Jeg nåede lige at komme ind. Boom, så flyver de bare i grønt blod. Så jeg flyver bare dernede. Jeg ved, han ikke kan åbne døren, så det er meget godt. Dude, du løb legit ind i en ring. Jeg ramte den ikke! Hej. Ja, det gjorde jeg. Skal jeg tage Mirage på, dude? Mirage? Ja, installer Mirage. Nå, okay. 2 sek.